Set udefra kan det let virke, som om mobning er en konsekvens af dårligt opdraget børn. Man kan også let få det indtryk, at børn bliver mobbet på grund af noget ved deres udseende eller personlighed. Men gennem de seneste år har forskning gjort os klogere på de mekanismer, der rent faktisk er i spil. Og dybest set handler mobning ikke om de enkelte børn. Det handler om kulturen i de fællesskaber, som børnene er en del af. Vi mennesker har altid haft brug for hinanden. I starten for overhovedet at overleve, og sidenhen for at føle os trygge og accepteret. Sociale sammenhænge er med til at forme os og definere vores identitet. Udelukkelse kan derfor nedbryde et menneske helt. Mobning er tæt forbundet med vores behov for at høre til og være en del af et fællesskab. Hvis vi tvivler på, om vi er accepteret, om vi hører til, føles det meget ubehageligt. En måde at lindre ubehaget på er at skabe et andet fællesskab. Et nyt fællesskab. Og det, man er fælles om, er at mobbe. Med andre ord bunder mobning ofte i frygten for selv at komme til at stå alene. I skrøbelige og utrygge fællesskaber er tolerancen lav. Alle vogter på alle. Og den, der træder ved siden af, risikerer at blive det næste offer. Derfor er mange også passive tilskuere til mobning, selvom de godt kan se, at det, der foregår, er urimeligt. Og der er også nogen, der tyr til mobning, for selv at undgå at blive ramt. Det er altså ikke enkelte børn, som er årsag til mobning. Hvem der mobber eller bliver mobbet, er ikke givet på forhånd. Det handler om børnegruppen som helhed. Det allerbedste middel mod mobning er at støtte børn i at være tolerante og i at skabe positive børnefællesskaber. Som voksen spiller du en vigtig rolle som guide og rollemodel for børnenes sociale liv. Hvad enten du er forældre, fagperson eller har med børn at gøre i deres fritid. Du kan gøre en stor forskel i forebyggelsen af mobning, hvis du målrettet opbygger og understøtter børns sammenhold og fællesskaber. Og du samtidig støtter dem alle i at vise omsorg og være modige og sige fra, når de vidner til udelukkelse og drilleri. Og allervigtigst, glem aldrig, at mobning er børnenes problem, men de voksnes ansvar.